Ja, så har vi lige været ude og køre en lille tur her i Nordsjælland. Kun lige ude ved Buresø og noget, og den har jo fået den helt store pussetur i dag. Så den står som, ja, et suttet bolsje. Det er vel ikke for meget sagt. Kæft, den spinder bare. Nå, den skulle have været på Gavnø, så flot som den er nu. Den har fået den helt store tur. Fælge og det hele. Og det er jo en smuk bil. Ja. Den er perfekt. Fed bil.